Det her er mig og Magnus' søn. Vi er landmænd, vi har så ingen traktor og maskiner og sådan noget. Nej, men vi skal bare lige ned til de her køer, der er hernede. Ja, fordi at de skal lige herop, men de er desværre ikke derhen, så vi må helt herhen. Hvis de ikke er dernede, er de nede på dem, der er snø. Ja, det kan godt være. Men jeg tror altså, de er dernede, hvor vi er ved at gå ned nu. Ja, det tror jeg. Det tror jeg, det er. Ja, det gør jeg godt nok. Nå, men nu går vi derned. Er det ikke der, Ejkel? Vi kan se, at vi er rigtig gummibøjser på. Og forresten, hvis I vil vide, hvad vi hedder, så hedder vi Magnus og Ejkel. Og vi tror, vi laver nogle... Det kan være, der kommer et afsnit 2. Det har vi ikke helt fundet ud af endnu, fordi at det her det er lige første gang, vi filmer, så vi skal lige vente lidt med at... Det kan være, vi gør det om nogle par dage. Ja. Nå, men skal vi gå ned til køerne? Ja. Nu kan I kigge derop. Nu er det kun kameraet, der kan kigge. Ja, nu kan vi se, om der går nogle dyr heromme. Ja, det er det da. Går du så ikke ned og hente dem, Ejkel? Kommer du ikke med? Nu skal vi passe på, at vi ikke tager endnu. Ja, Ejkel, du går bare lige ned og henter dem. Du går ned og henter dem. Så venter jeg med foder heroppe. Så filmer jeg, hvordan du henter dem, ikke? Når de kommer efter dig. Det filmer jeg. Ja, her er en knald og en motorcykel til os. Nej, men... Ja, og hvis I vil vide mig og Ejkel, mange år vi er, så er vi altså kun 9 år. Og 10. Ja, 9 og 10. Magnus, han er 10. Ja, det er ham bag kameraet. Og Ejkel, han er 10. Ja. Og jeg er 9. Men Magnus er bag kameraet. Prøv lige at præsentere dig, Magnus. Ja. Okay, hvis I kan se mig, så er jeg Magnus. Ja. Og det er Ejkel. Ja. Men jeg går lige filme vores kort. Ja. Skal jeg lige tage kameraet? Ja, det gør du bare lige. Din krop. Ja, det er ret svært. Men... Ja. Jeg mangler din sko. Så. Når mig og kamera, vi går lige op og ser på noget kolort. Så kan du lige gå derned. Så skal jeg nok filme på dig, når du henter dem. Så løber han der. Prøv lige at se her. En ordentlig krabat. Det er også lige der. Nå, men skal vi gå videre? Nu må vi se, om de er dernede. Skal vi gå med derned? Skal vi det? YouTube. Så går vi med derned. Vi går bare lige stille herop. Nu skal jeg ikke lige komme på plads. Og så kan vi få lukket køerne herop. Så lige om lidt. Og bare rolig YouTube. Vi snyder jer ikke. Der er masser af køer. Altså hvis de lige er ude. Er køerne dernede? Ja, der er de sgu. Kan I se dem? YouTube. Nå, men YouTube, vi vender tilbage lige om lidt igen. Hej. Og YouTube, nu er vi tilbage igen. Vi skulle bare lige have køerne, vi skulle bare lige finde køerne, fordi de var her ikke helt rigtigt. Men nu går de helt dernede, hvis I kan se det. Ja. Men skal vi ikke kigge på nogle blomster? Så ser vi lige, når Ejkel han finder dem. Så skal jeg nok filme, når han finder dem. Og så her. Se hvor pæne de er. Mellem kameraet. Nu kommer vi, ikke? Se, han går lige dernede. De kan ikke køre der. Nej, vi går herop. Nå, om YouTube, så går vi herop og ser, hvad vi kan. Så når Ejkel han har fundet dem, så går vi derned til ham igen. Nu er vi kommet herned, så Ejkel han går ned til køerne, hvor de er henne. Og vi er faktisk meget langt væk.
I kan se, det her det er faktisk en mark. Ja, det gør du bare. Ej, nu kan jeg allerede se en ko. Det kan YouTube ikke. Den står lige deromme, Michael. Ja, YouTube. Kom, vi går lidt hernede af. Vi kommer lidt. Så YouTube. Så kan I lige få det her at se, når Ejgil han henter køerne. At det ikke bare er for sjovt, at vi finder køer. Der er faktisk nogle køer heromme. Og se, nu kan I se det. Se der. Der går de da. Var det ikke bare vildt. Om skal vi gå med eller gå tilbage igen, hva'? YouTube. Kommer du? Se derhen, der går det. Vi skal lige have trænet dem op. Jeg tror, jeg kommer ud og hjælper lige om lidt. Nå, men YouTube, vi stopper lige videoen, og så begynder vi igen lige om lidt. Hej. Så starter vi filmen igen, og Ejgil, han er begyndt at... Han har fanget dem inde i et lille hul. Så vi kan lige få dem herhen. Så skal vi bare have dem helt op på mange. Og nu får I se. Så nu kommer de. Ja, så kommer de løbende. Det er så Ejgil, han løber lige bag dem. Det der er bare det sjoveste. Vi nogensinde prøver, det var, når de bare lige kommer og løber der. Se, så løber han der. Kan du snakke lidt højere? Ja, det er fint. Og så håber vi, at... Og så hvis I godt kan lide filmen, så skal I give den et like. Og vi vil gerne have over 100 like. Så er I bare verdens bedste YouTube. Men hvis I giver 100 like, så har mig og Ejgil råd til en limousine. Nej, det har vi så vist ikke. Nej, men vi kommer tilbage lige om lidt igen. Hej. Så er vi tilbage igen. Og nu har vi så lige fået køerne væk deroverfra. Det var lidt svært, så vi var nødt til lige at spørge. Vi var nødt til lige at finde en anden landmand. Ham lånte vi lige for. Ja. Derhen der er kortoilet. Nu kommer vi lidt tættere på Ejgil, så kan I lige høre, hvad han siger. Der kan de bag og alt muligt. Må jeg lige prøve kotoilettet. Vi prøver lige at gå lidt nærmere. Ja, men prøv at se der. Vi skal passe lidt på dem her køer, for der er en tyr. Ikke? Ja. Så det er faktisk lidt farligt, det vi gør. Men det er jo nu overstyrret. Ja, det er det jo. Pas på. Det her er jo kotoilet. Prøv at se her, så er der god pæ her. Der er allerede kommet ordentligt. Det er helt vildt. Jeg så det lige. Prøv at se. Den er jo lidt. Den er helt frisk. Ja, det er den. Yeah. Nå, men skal vi gå videre, Ejgil? Ja, det kan vi godt. Jeg tror mig og YouTube, vi går herop. Går du med? Ja, Eller skal vi gå bag ved dem? YouTube, vi håber bare, I kan lide det her, fordi nu har vi brugt meget lang tid på det. Så men ved jeg håber, I kan lide det. YouTube, må jeg lige få at holde kameraet, Magnus, så kan du være lidt guide. Okay. Nu går vi op til køerne. Så skal vi bare op og have dem. Og de skal snart til, de kommer hen til dit sted. Ja, hvis I ikke tror, hvis I skal ikke være bange for, at I er Ejgil mere. Bare fordi Ejgil, han er bag kameraet. Men på et tidspunkt, så ser I mig igen. Ja. Jeg byttede bare lidt med Magnus. Ja. Gjorde du også? Magnus? Jeg kan have en idé, jeg kan gå herover. Og så kan jeg... Ja, tak. Så kan Nå, du nu... så kan du filme lidt på siden af. Og ja, men nu ser jeg lige Ejgil igen, fordi at vi har lige fået en rigtig god idé, så I rigtig kan se køerne. Men jeg stopper lige videoen, indtil vi lige... Nå, men de var lidt for hurtige. Ja. Så vi siger bare lige undskyld, fordi Ja. at vi, det jeg sagde før, at vi ikke lige
Ja. Vi kom ikke helt tæt på dem, men nu. Og vent lige. Men nu kan vi love jer noget. Ja, Nu kommer vi jo rigtig tæt på dem. men Magnus, Ja. prøv lige at pege kameraet hen mod mig. English, science, no forstå. No English. Kun Ja. Danish. Det var bare lige Ejkel, der skulle fortælle noget. Men prøv at se her. Men prøv at se, hvad vi kan love. Ja. Vi havde faktisk lidt lov før. Det er Ja. til englænder, sådan de ved, at de ikke skal kunne forstå. Men vi havde lovet noget, som der havde passet. At vi ville have et kampløb. Prøv at se, hvor hurtige de er. De er meget, meget hurtigere end os. Vi kan godt se, at det er jo svært for os. Nå, men nu skal mig og Ejkel lige have dem deroppe, hvor vi kom ind. Så nu skal de dem op og have noget foder dejligt op. Foder op. Nå, nu kan I se, at vi faktisk er ret tæt på dem, ikke? Hey, vent nu lige. Men det var det, vi lovede. Hey, prøv lige til kameraet på mig. Christian fra NGP. Hvis du ser den her, så er jeg glad for den. Ja, Landmand, og jeg kan lide at bruge lidt landmand. Men vi er mega glade, hvis du gør det. Og du kan relax før julegang, så bliver vi mega rige. Og så er du vores bedste. Og Christian fra NGP, bare fordi jeg siger det, så er jeg altså stor fan af det, men jeg kunne bare ikke stemme på det, for jeg havde ikke noget at stemme med. En mobil havde han ikke. Nej, Jeg har så en mobil. Jeg stemte også på dig, Christian. jeg havde bare ingen mobil. Men det er også... What? Du har ikke stemt på dine forældre? Nej. Nå, men skal vi lave det kampløb med køerne? Ja. Kom så lov hen til dem. Nu kommer det sjove YouTube. Vi har klædet os så lang tid, mig og Ejkel. Se her. Nu gør vi det. Nej, ikke. Nu skal vi lige... Nu prøver vi at gå lige så stille. Ej, nu skal vi foran den, fordi vi skulle have dem derop. Er du hurtig nu? Ja. Det hører de ikke. Det er lige vores... Det er ikke hele verden. Okay, YouTube, vi vender tilbage lige om lidt. Vi skal bare lige helt hen til dem. Hej, YouTube. Ja, som vi har lovet, så omringer vi dem. Men de kan ikke høre dig, Ejkel. Nå, vi går hen til køren nu. For vi vil omringe. Yep. Og nu går vi så til dem. Vi ved godt, det er lidt farligt, men vi går til dem. Den der ko, der skider lige nu. Hold da, så er vi tæt på, at vi er ved dem nu. Og nu løber de! Og Magnus, han er mega god! Og Magnus kommer ind foran! Og Magnus gør lige, hvad han kan! Og Magnus står lige her! Og Magnus gør lige det der! Kom og løber! Nå, men det var det sjove kampløb. Jeg tror, vi har et mere eller lidt. Snart skal vi til at stoppe med videoen. Ja. Snart. Men I kan se lidt, hvordan næste afsnit er. Om jeg tror, vi kommer tilbage lige om lidt. Det var så alt for i dag. Jeg tror, vi laver et andet afsnit på... I morgen. Nej, jeg tror, vi laver det på torsdag. Ja. På torsdag der... Ja, nej, i morgen der kan jeg ikke helt, fordi der skal jeg lige noget, så jeg tror bare, vi laver det på torsdag. Så vi ses på torsdag, så laver vi andet afsnit. Og det var første afsnit i dag. Men Vi ses.